40. Sådan er det jo. Nej. Snakke sammen jo. Hvor mange folk kommer til at være sammen? Hvor mange er der med det? Ja, men hører vi landet, så snakker vi videre sammen. Der er et kun udvalg, som bare står og savler Nej, inden vi fløj, ikke? Blev vi på gulvet meget pænt. Ja, sindssygt meget. Ja, hvad er det? Ja, med dag. Har du stadig en settings på... Nej, faktisk ikke. Du vil stadig gerne. Ja, Jeg vil meget gerne. vi færber det jo. Vi færber det. Vi færber det ikke kun. Så er der svaret til det. Det er ikke stadig sådan. Jeg tænker ikke så meget over det. Ja, præcis. Jeg ser ikke, hvad jeg så er det jo mere små kalliker. Det er svært at finde. Sindssygt. Men jeg har det ikke så meget. Men det er stadig godt. Jeg elsker, når flyet er der. Når det kører af. Ja, det kører 800 km. Rigsturen er lang. Du skal lige bestille sig. Den er lang. Sådan er det så. Folk er nævnt, der kommer sgu også at være problemet er bare, at vi er dernede midt i. De piger, der er dernede, det er jo sådan, der er nok gider at blive stilet. Så er der med. Hvis vi var dernede til fredag, til torsdag aften, så kunne vi ikke gå. Hvis du er fedt, så er der også noget, der har på. Jeg vil gerne i byen. Kan vi det? Før hvad? Hvis vi tager en stor gruppe, og vi finder ud af det med transport. Jeg synes, det er slet ikke godt. Som sidst Disneyland. Så chance. Er I klar, mand? Har du startet optaget det hele? Ja, vi optager. Eller, det var ikke bare det. Så Vi er klar. Lige op. optager, når det først kører. Hey, hey, hey.